Hvordan får vi den bedste avlsfremgang om 5, 10 og 20 år? Det kan programmet Adam hjælpe med til at finde ud af. Programmet er udviklet hos Sække Svineproduktion i samarbejde med Aarhus Universitet og kan forudsige udfald af forskellige scenarier. We brug computer programmer til at køre avlsarbejde i computeren, fordi vi kan ikke gøre det i praksis. Hvis vi gør det i praksis ude i stallen, så skal vi bruge mange dyr, mange penge, og det tager mange år. Og det kan vi ikke, det kan ikke lade sig gøre. Det kan tage op til 10 år, for eksempel for at lave et forsøg, hvor vi tester en scenario op imod den anden, og så kan beslutte om den ene scenario er bedre end den anden, for we can faktisk bruge det i praksis. Så det vi gør i stedet for, at den næste bedste løsning, det er at køre avlsarbejde i computeren, hvor vi kan teste en scenario op imod en anden, og så kan vi så finde ud af, hvilken scenario er den bedste, og så kan vi eventuelt tilføje det til vores avlssystem.